alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg min ven Simon med. Hej alle sammen. Og vi skal lave en chili challenge. Ja, chili challenge. Ja. Jeg tror ikke, de er så stærke. De ligger nogenlunde midt imellem medium og hard. Ja, det er godt. Lad os opstille. Lad os bare gå i gang. Har du noget at sige, Simon? Hvem er du? Ja. Du har så også sagt det, så Ja. lad os bare gå i gang med den her og fyre Godt. op på varmen. Hvad for en er mindst stærk, Simon? Det vil jeg nok sige den gule. En gule? Er det ikke den grønne? Jo, det må den nok være. Så den må du nok hellere tage. Haha. Oh shit, der er allerede kerner. Nå, Ej, så tager vi den Det- der. Okay. grøn chili. You did it. You did it. 1, 2, 3. Her smager peberfrugt. Nu tager vi lidt med kernerne i. Det kan du tage. Værsgo, Simon. Nej, det tager Nej, jeg. det tager du, fordi det er mindst. Så bare giv mig med godt med kerner. Satan. Åh! Det er den, mand. Shit, det gør. Fuck. Shit. Jeg ved overhovedet ikke, om det hjælper med vand. Nej. Fuck. Ja, Så- så, jeg så- sådan et glas vand her. Så kom der lidt, så kom der kraft om lidt kerner i, og så svirrer det for meget. Ja. Godt, så tager vi den røde, Simon. Skulle du lige smage på det her? Ja. Godt, så smager jeg også på Fuck, den. det der lortekerner. Slug den hele. Gamle rødbøder først. Kæft, jeg brækker mig i morgen. Ved du hvad? Vi gør sådan her. Se, så kommer vi rigtig ind til kernerne, hvis I kan se det. Okay, skal I se en mand her? Skal I se en mand? Skal jeg lige tømme den her? Tag den hele, Simon. Så Okay, brækker vi du prøver. dig. Han har taget den hele. Han har taget den hele. Han tog den hele. Han gjorde sådan her. Ryt. Hele vejen. Hele vejen. Jeg prøver. Er det her den stærkeste? Tror jeg ikke. Jeg tror, den gule var den stærkeste. Den her, den er mild. Den er mild. Er den ikke mild? Kan du smage noget? Kan du smage den noget hot? Det kan jeg ikke. Jeg sluger den, for alle jeg ser derude. Som sidder og ser med lige nu. Jeg sluger den her for min mor. Jeg gør det. Hele mor. Fuck, Simon. Fuck, det sviger. Han har lige spist en helt rød chili. En helt rød chili. Fuck, det sviger. Du så vel sluden for alle seerne, mand. Så spytter du det kraftedeme ud. Jeg kunne ikke mere. Kæft, han har spyttet meget ud, men spyttet begge chili ud. Jeg har sluget begge mine chilier. Svans, mand. Oh my god. Skal du have en lille tår? Kun en lille, kun en lille, kun en lille. Simon, jeg mener den. Kun en lille. Giv mig så mit mælk. Ko. Ej, Simon han flipper fuldstændig ud. Han kan ikke være i sig selv. Du kunne blive den nye buber. Nå, men så vil jeg sige tak, fordi I så med af. Og det var alt for den her video. Vi ses. Ja. Hvis I vil se mere til Simon, så smid et like, samt abonner.